Der er behov for flere ressourcer, og det må gerne være nu. Vi er altså nødt til som politikere at tage det kæmpe store ansvar, vi har på os, og sikre, at de ældre får en ordentlig værdig pleje i deres sidste år. Du finder jo ikke en eneste, der synes, at det, vi så i fjernsynet, det var fornuftigt og noget, vi vil leve med. Men det kræver jo også noget handling, og det tror jeg, vi alle sammen er villige til. Skal der være minimumsnormeringer for, hvor mange ansatte, der skal være per beboer på landets plejecentre? Ja, lyder det i et aktuelt forslag fra Dansk Folkepartis sommergruppemøde. Det er jo et spørgsmål om, at vi skal sikre, at pengene ikke bliver taget fra ældreområdet, og så eksempelvis ud til minimumsnormeringerne i daginstitutionerne og vuggestuerne. Så det er simpelthen for at sikre, at vi ikke risikerer, at alt for mange steder vælger man at sige, jamen vi kan godt skære ned til én til at passe 40 beboere om natten for eksempel, fordi det frigiver nogle penge til den byrde, der kommer i forvejen omkring minimumsnormeringer på daginstitutionspladserne. Rystende afsløringer i en TV2-dokumentar om forhold på plejecentre i Aarhus og Randers Kommune har sat fokus på en velfærdspolitisk ydelse, der kan være meget forskellig afhængig af, hvilken kommune man bor. For eksempel så viste en kortlægning af forholdene i landets 98 kommuner, som det Nationale Forsknings- og Analysecenter for Velfærd, VIVE, foretog for Ældresagen og Fagforbundet FOA i slutningen af 2019, at normeringen på nattevagter kan variere fra 8 beboere per medarbejder til 41 beboere per medarbejder, både hverdag og weekend. En undersøgelse, der i februar fik Ældresagen af FOA til at efterlyse nogle nationale standarder, men også flere ressourcer til ældreplejen. Der skal være en standard for, det lyder meget som minimumsnormeringer, det er jeg med på, men det skal være som et eller andet spørgsmål om, at vi ligesom får fundet ud af, hvad er ret og rimeligt. Så kan der godt være kommuner, hvor er sådan, at det at have 3 på et plejecenter vil være fuldstændig uden nytte, de har ikke noget at lave. Det er fint nok, så kan man godt bruge dem. Men det, at alle borgerne rent faktisk føler sig godt tilpas, velbehandlet, og at man aldrig oplever situationer som 24 timer med en ble, eller bare 16 timer, eller 12 timer, eller 8 timer med en ble, men at der er den nødvendige pleje. Vi synes også i Enhedslisten, at vi skal indføre sociale rettigheder, altså ret til social omsorg for ældre. Der er rigtig meget fokus på de praktiske ting, som også er vigtigt, men vi synes også, at der skal være rettighed til, at ældre selv kan bestemme over, hvilket slags hjælp de har behov for. Altså noget i retning af klippekortsordningen, bare på national plan. Jamen, det kan godt være, at en national standard skal ind, og vi skal have minimumsnormeringer på det her område. Jeg synes bare, når vi ser på børneområdet, hvor man har gjort det, jamen det var jo lysår, inden vi kommer i mål med det, og det har vi altså ikke tid til at vente på ældreområdet. Det er altså nu, der skal til at ske noget, og Christiansborg er nødt til at tage ansvar og sende nogle flere penge ud i kommunerne. Og så skal vi som kommuner altså også bruge de penge, vi får fra Christiansborg på den rigtige måde. Det er ikke ret mange år siden, vi tog ældremilliarden, hvor det i Odense var omkring 32 millioner, og de blev brugt til politisk prioritering, hvor de ikke gik til de ældre, som skulle have plejen. Blandt andet så er det jo klippekortet. Det blev jo mere end halveret på det tidspunkt. Og der skal vi altså også se indad ud i alle kommunerne. Bruger vi de penge, der kommer fra Christiansborg på den rigtige måde. Danskernes levealder er stigende. I perioden fra 2010 til 2020 er vi blevet 30% flere over 65 år og 20% flere over 80 år. En demografisk udvikling, der vil fortsætte i de kommende år. For eksempel siger lokale prognoser i Odense, at der i perioden frem til 2028 vil komme 51% flere ældre mellem 80 og 89 år, og 82% flere over 90 år. Men da ældreplejen i lighed med andre kernevelfærdsopgaver som dagtilbud, vuggestuer og børnehaver er lagt ud til kommunerne uden lovmæssige krav til antal velfærdsarbejdere per borger, så er både ældreplejen og daginstitutionsområdet ofte blevet ramt af kommunale spareknive, og trængte lokalpolitikere skulle få de lokale kommunale budgetter til at hænge sammen.
Altså kommunal selvstyre er utrolig vigtigt, men det som vi ser, det er, at på de her områder, når kommunerne bliver presset økonomisk, så er det blandt andet ældreområdet, handicapområdet, som man skærer ned på, og det synes vi ikke er rimeligt. Så på de slags, der handler om borgernes rettigheder, så synes vi, der skal være nogle nationale rettigheder, altså standarder. Problemet er jo lige præcis det her med, at vi skal finde besparelser. Så hvis ikke vi navngiver og simpelthen øremærker pengene til lige præcis det her formål, så risikerer vi meget hurtigt, at efter et år eller to, så er pengene der ikke mere. Det kan vi jo se, sådan er det jo gået med klippekortet rigtig mange steder i Danmark. Og det synes jeg også er en katastrofe. Så ja, det er selvfølgelig ærgerligt, at man i det hele taget bliver nødt til at gøre det. Men så længe kommunerne ikke viser mere ansvar end at sige, okay, vi har fået en sum penge til de ældre, dem skal vi bruge på de ældre. Og ikke fordi det så lige knirker lidt i børn- og ungeafdelingen, jamen så tager vi penge fra de ældre. Det holder bare ikke længere. Nu skal pengene bruges til det, de er afsat til. Jamen det er jo der er politikernes ansvar, og det skal man jo kigge i budgetterne, putter vi penge nok ud i ældreplejen. Det gør vi ikke i Odense, efter min mening. Der har vi altså skåret år efter år, og samtidig med, at der er skåret, så er der kommet rigtig mange flere ældre, der har brug for hjælpen, og rigtig mange gennem sidder hjemme også og har brug for hjælp. Vi har jo kun de plejehjemspladser, vi har, og der giver vi de penge, der er givet, selvom der er skåret på det også. Men vi har jo rigtig mange, der bor hjemme i egen bolig, som også har brug for hjælp. Vi har måske brug for flere dagcentre, hvor man kan komme ud og få noget aktivitet og få noget støtte, end det vi har i dag. Vi er altså nødt til som politikere at tage det kæmpe store ansvar, vi har på os, og sikre, at de ældre får en ordentlig værdig pleje i deres sidste år. Som nævnt, så kan der være store forskelle på standarden i ældreplejen, afhængig af, hvilken kommune man bor i. En anden nylig undersøgelse fra det Nationale Forsknings- og Analysecenter for Velfærd viser, at i takt med, at vi er blevet flere ældre, så er gennemsnitstallet for hjemmehjælpstimer faldet vest for Storebælt. Og en stor kommune som Odense har ældreplejen været udsat for jævnlige sparerunder, i en tid, hvor der både er kommet flere demente og en mangel på uddannet personale, fordi færre unge har lyst til en uddannelse som social- og sundhedsarbejder. Så måske er det nu på tide, at der ligesom på daginstitutionsområdet kommer noget lovgivning, der kan sikre en mere ensartet og værdig ældrepleje, hvad enten man er borger i Nordsjælland, Randers eller Odense. Jamen, rekruttering og fastholdelse af medarbejdere, det er et kæmpe problem. Og en af grundene til, at det er så skidt, som det er, det er, dels har vi sådan nogle sager her, som taler faget ned. Det har vi ikke brug for. Vi har brug for at tale det op. Men vi er som arbejdsgiver også helt derude, hvor vi jo har fjernet alt form for arbejdsglæde og alt det ekstra, der kan være i at gå på arbejde. Der er jo ingenting tilbage. Hvis det var på børneområdet, så havde vi en hel masse forældre på gaden. Og som Pernille Skipper har foreslået, så skal vi have en hel masse ældre på gaden og pårørende og ligesom presse på for at få de her igennem. Jeg tror, at udgangspunktet i dag vil blive forbedret på sigt, uanset i hvilken konstitution det så går hen og bliver til. Men jeg tror, at et eller andet form for tilsyn, i det hele taget det med, at vi lige får rørt lidt rundt i gryden en gang, det tror jeg faktisk kommer til at gavne de ældre, for vi er alle sammen rigtig, rigtig ops. Du finder jo ikke en eneste, der synes, at det vi så i fjernsynet, det var fornuftigt og noget, vi vil leve med. Men det kræver jo også noget handling, og det tror jeg, vi alle sammen er villige til. Så derfor tror jeg på, at vi ender et bedre sted, end vi er i dag.